God aften og velkommen til Breaking News fra Silkeborg Efterskole. Mit navn er Cecilie Olsen. Og mit navn er Christoffer Rode. Vi stiller videre til vores reporter Marco, som står midt i den årlige FIFA-turnering på Silkeborg Efterskole. Hvordan går det for den forsvarende bedste? Mange tak Cecilie og Christoffer. Vi står her sammen med FIFA-kongen og i finalen mod Klippen. Hvordan synes du selv det går? Det går meget godt. Jeg er lidt presset, men jeg har styr på det her. Ingen tvivl om det. Det er fantastisk! Fantastisk! Efter en fuldstændig fantastisk finale, hvor Klippen vandt over Mads Harder, kan vi se, at Mads Harder har udlagt bordtennisbattene i raseri. Så derfor har vi ikke flere bordtennisbat her på Silkeborg Efterskole. Tak til Marco og tillykke til den nye FIFA-konge Klippen. På Silkeborg Efterskole har der været stor bekymring hos forstanderen Arne Lund, da der har været blevet observeret stor uro på værelserne under aftenanekdoten. Derfor har han hyret en privatdetektiv til at undersøge sagen. Vi stiller nu om til Alexander, der har taget med detektiven Søren på arbejde. Tak. Vi står nu her med privatdetektiven Søren. Hvordan går det så? Hvad sker her? Jeg sidder lige og ser en film. Var det hvad? Jeg ved ikke lige, hvad det er, vi gør her, men tilbage til studiet. Så blev den sag vist afklaret. I dagens sidste nyhed kan man se, at fællesskabet er helt i top til en af de mange elevfester. Vi stiller nu direkte om til festen. Jeg står her med en tilfældig dreng fra festen. Hvordan er det gået indtil videre? Jamen, jeg har også kysset med 11 piger. Nice. Ej, det er altså mig, der er sammen med ham. Han er min! Han er min! Hold op, unge mennesker nu til dags. Ja, tak for i aften.